Ja, Mona, I bor jo her i det centrale Bergen, i familiens hus, som ligger her på den her plads. Hvad hedder pladsen? Korskirke Almindingen. Øvre Korskirke Almindingen. Øvre Korskirke Almindingen. Og det er jo normalt et meget fredeligt og sådan halvmondant sted at bo. Og I har været glade for at bo her. Hvor mange år har I boet her? 30 år, cirka 30 år har vi boet her i det her hus. Ja. Og så, men det er jo rigtig gammelt, for Dags far havde, der var på butik derovre på den anden side, og der havde Dags far i mange år skumpladsforretningen og sengeforretningen og sådan noget. Så derfor er det ligesom, vi hører til. Ja, I hører til her på stedet. Ja. Men her i de senere år, der er der opstået nogle problemer, kan jeg forstå, med stofmisbrugere. Desværre er der kommet en café, den Indre Missionske café, og det er jo selvfølgelig et sted, hvor så nogle mennesker kan gå ind og få en kop kaffe, men det fører så mange andre ting til. Det er sådan en slags varmestue, som man kalder det i Danmark. Ja. Ja. Og så har vi den store græsplæne derude, og jeg lige vil sige, det sidder der hele året rundt og hele døgnet rundt. Ja. Og det samler jo. Ikke? Fordi når der kommer nogen, der har taget noget, så sætter de sig i klumper. Ja, hvor godt folk er, kommer godt folk til, som man siger. Ja, det gælder åbenbart også for de mindre gode. Men hvad hedder det? Det der sker her den 19. marts, det er altså, at der er nogle narkomaner, der har samlet sig lige neden for stuen her, foran den der kristelige boghandel. Og det er jo klart, når det er vores ejendom, så har vi jo lidt til overs for vores lejeboer. Og da vi ser det, at de ligger her foran, så vi går ned og beder dem om at gå. Ja. Der opstår det alle sammen. Og det der sker, det er, at der sidder nogle narkomaner omkring en anden narkoman, som tilsyneladende har fået en overdosis. Er det sådan der? Ja, det er, jeg kan ikke sige helt eksakt, men det var jo sådan noget. Og så dem, der står nede i den kristelige boghandel, de ser, der er kommet ud og siger, du må hjælpe. Og så siger han, at det manglede bare. Og så går han hen og tager en af narkomanerne og siger, kan du ikke være venlig at gå? Og så bliver de jo ilter, og så kommer politiet, og så tror jeg, at politiet har misforstået, de tror, det var ham, der var narkomanen. Ja, altså nu, altså der er jo nogen, der ringer efter en ambulance, ikke? Det er jo det, der sker. Der kommer en ambulance og henter den her person, som er dårlig af den ene eller den anden årsag. Ja, nu så jeg, fordi jeg blev smidt væk af politiet, så det ikke helt inde på, men jeg mener, der var flere. Jeg tror, der var 2-3 stykker, der var beruset her. Ja, og du ved ikke, hvem der var ringet efter ambulancen? Nej. Der var nogen, der sagde, at det her det er en øvelse eller sådan noget. Folk siger jo så mange mærkelige ting, når man står. Så det ved jeg ikke, og vi har ikke kunnet få snakket med nogen efter det der. Men I er dernede af 2 omgange. Først er I dernede for at bede dem om at forlade stedet, og så går I ud igen på et senere tidspunkt, hvor de endnu ikke har forladt stedet. Ja, altså om morgenen var jo dag til lægen. Det var derfor, vi var ude. Ja. Og så kom vi lidt senere hjem. Og så var det, at Kim så os, og så ville han bare ned, og hvor han havde set politiet. Kim er din søn? Ja, Kim er min søn, ja. Og så ville han sige til politiet, jamen, vi bor her i huset, og vi er ikke narkomaner. Og så i mellemtiden, så siger jo dem der nede fra den kristelige boghandel, kan du ikke hjælpe os, vi kan ikke lide det her. Nej. Og det er jo forfærdeligt. De føler sig utrygge ved, at de mennesker ligger derude foran. Ja, det var jo på Ja. Og da I så kommer ud anden gang for at forsøge at få de her mennesker til at flytte sig, hvad sker der så? Anden gang. Den person, der ligger på fortorvet, og som tilsyneladende har fået en overdosis, er han der stadigvæk, da I kommer ud anden gang? Nej, det tror jeg ikke.
Jo, han lå der stadigvæk. Men så er det, at der er politiet kommet. Og vi Men der kommer en ambulance, inden politiet kommer. Ja, eller også er politiet der, og så kommer ambulancen. Der skete sådan en hel masse, og der var en hel masse mennesker, så det gik så vanvittigt hurtigt. Ja. Men vi blev altså kastet væk. Ja. Og så står vi og så ser jeg Kim komme ned. Han skulle ned efter os. Og så ser jeg, at de tager og slår ham. Og jeg siger til Dag, har du set, hvad de gør ved Kim? Du må gå over og hjælpe. Og så er det, at Dag går derover. Og det er den, der virker som en tredje gang. Og så er det, de tager ham og begynder at slå ham. Så begynder de at slå på Dag? Ja. Din mand? Ja. Som er 75 år gammel? Ja. Og de belægger ham med håndjern? Ja. Og vælter ham om på jorden? Ja. Men jeg står der 10 meter fra og bliver holdt af politi. Ja. For jeg ville jo hen og hjælpe, men jeg fik ikke lov til at blive stående her. Ja. Så jeg kunne ikke noget. Nej. Og der blev jeg stående til, at de havde kørt ham væk. At de havde kørt Dag væk? Ja. Han blev taget med på politistationen. Ja. Hvor længe var han på politistationen? På selve politistationen, der var han i 5 timer. Der var han i 5 timer? Ja. For først kørte de op, så skulle han blive prøvet. Ja. Og hvorfor skulle han blive prøvet? Fordi de skulle mærke, om han havde drukket, eller han var narkoman. Om han var narkoman? Ja. De ville sikre sig, at han ikke var narkoman? Ja. Selvom de havde fået at vide, at han boede her i huset? Ja, det hørte de slet ikke. Jamen, det må de jo også kunne se i det norske folkeregister, han gør. Det forstår jeg ikke. Altså, man har jo et folkeregister her i Norge, ligesom i Danmark, ikke? Så man kan jo se, hvor folk bor henne. Jo, men altså, når politiet kommer, så går det jo så hurtigt, så kan du ikke nå. Nej, det er klart, men når man nu har indbragt ham til stationen, ikke sandt, så kan man jo lynhurtigt tjekke, hvor han bor. Ja, men altså, det er det, jeg ikke forstår, for der var jeg jo ikke med. Nej. Han blev kørt derop, fik taget blodprøve, blev sendt ned og smidt ind på en celle, og der lå han i 4 timer. Ja, okay. Ja, godt. Tak skal du have, mor. Nej. Sätta sig nu. Bara. Nej, har inte gjort det rätt. Nu ska han. Gud godsen. Har fått en man som beskyttar sin egendom. Och då kan vi ha satt på sinnssykt det hela. Arresteret efter